Velkommen til MarketTimer.dk. Jeg lovede lige en hurtig video her til aften. Det er i dag onsdag den 13. i 8. Og der er jo lidt rumsteren rundt på markedet, og en masse af jer er i tvivl om, hvad der egentlig sker. Det skal ikke lyde som om, at jeg er 100% sikker på, hvad der sker, fordi det er jeg faktisk ikke. Men jeg er i hvert fald inde i nogle aktier, og jeg har lovet lige at give et ganske hurtigt view på nogle af dem, og også et par stykker, som jeg ikke er inde i. En af dem, som jeg har lavet nogle opslag om, og der har været med i nogle af mine videoer, det er Danske Bank, som vi ser her. Vi kan lige gøre, så der er lidt mere plads til den her. Danske Bank gik jeg ind i her i forgårs. Vi var inde og snakke om den som en mulig vendingskandidat her oppe, hvor jeg sagde, at jeg ville lige afvente og se, hvad der skete, og så blev den ellers sendt nedad. Men det, den har lavet her, det er et ret spændende vendingscandle, vi kan lige prøve at sætte på her. Vi kan se det flere gange, når den laver de her, I kan også se dem hernede, de her candles med meget lange væger forneden, så betyder det altså, at aktiekursen har været hernede i løbet af dagen, og så er køberne kommet ind og har købt op. Og det vi kan se det skete her. Der kom køberne ind, og så steg aktien opad. Vi kan se køberne kom ind her. Og det var der, da den lavede det her candle, der begyndte jeg at være lidt ekstra opmærksom. Da den så lavede et candle, der så sådan her ud, eller begyndte at danne det, så var jeg næsten klar over, at jeg skulle ind i det. Jeg sad og fulgte den på intraday, og nu kan vi lige tage den på 10 minutters her. Kan jeg prøve at vise jer, hvad det var, jeg sad og kiggede efter. Jeg var inde på forleden dag, kan vi lige prøve at spole lidt tilbage, at jeg ikke gik ind i den, netop fordi den røg under sit 200 perioder. Og 200 perioder her, det er jo så 200 gange 10 minutters bars, der er her. Og der gik den altså ned under, og der kan vi faktisk lave teknisk analyse på den. Vi kan se, at den er i en fin nedadgående trend, og jeg tænkte, der var jeg ikke specielt interesseret i at være inde i den. Men så steg den op over det 200-dages glidende, eller 200 perioders glidende gennemsnit her. Og der gik jeg altså ind og købte den, jeg mener, det var lige her i 100, jeg mener prisen var 154,5 eller 155, lige her omkring fik jeg den købt, da den lavede det her candle. Faldt den lige en lille smule tilbage, og så er den ellers bare stået og steget lige så fint. Og faktisk kan vi også se, at den laver selv på 10 minutters chart, så laver den også de her ganske fine vendingscandles efter en lang nedtur. Når den så laver så den her og bekræfter, at den noterer opad, jamen så er jeg af og til inde i den. Nu er det ikke fordi, jeg sidder og daytrader, så jeg bruger faktisk ikke mit 10 minutters chart her som exit signal. Jeg bruger det til, hvis jeg har bestemt mig for, at jeg godt vil ind i en aktie, så bruger jeg det til at time aktien med her. Og det fine her er jo, at vi kan sidde og følge også momentum. Volumen bruger jeg ikke så meget her på intraday chart. Det bliver lidt for, der er simpelthen ikke nok volumen per 10 minutters bar, til det giver mening. Men det angiver aldeles glimrende mening, og indtil videre er det en fin lille handel. Jeg regner med lige at, nu har jeg været lidt spændt på markedet, ligesom vi alle sammen har vel. Vi kan se vores momentum her, lige da den vender her, der tipper den også rundt og begynder at stige opad, og det var bare med til at bekræfte mig endnu mere. Vores volumen er ikke sådan helt stærk i spyttet, men det har den altså ikke været længe, der har den kørt sådan lige omkring 0. Så jeg tænkte, at jeg tog et lille sats her. Og det vil sige, indtil nu er den oppe med 2,5-3 point, så det er et par procent, den er oppe. Og nu ser vi lige, hvad der sker. Den laver nogle fine candles, de er ikke så store, men dog stiger den hver dag og runder nogenlunde volumen. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Det kan sagtens være, at der lige kommer lidt korrektion på nu her, men jeg satser på, at den skal lidt længere op. Så er spørgsmålet om, hvor skal man sætte sit stop henne? Man kan sætte det under det candle hernede. Man kan også gøre det, at man sætter ind det, som jeg har lavet i videoer før. Nu ser jeg lige, at man kan finde den i alle de her mange, mange tusind ting, der ligger her. At man kan sætte sit stop loss på ud fra ATR. Den kommer til at ligge lige tæt nok på her. Så jeg har valgt at sætte mit stop loss hernede under. Så er jeg kun, jeg tror det er et par procent, som jeg risikerer 2-2,5% på den her handel. Det er aldeles glimrende. Så det var lige grunden til, at jeg gik ind i Danske Bank. Der var et par stykker af jer, der spurgte i dag, hvad jeg synes om den. Så har vi, lad os prøve at se, hvad jeg synes. Vi har Yahoo. Nu tager vi dem sådan lige lidt i rodet rækkefølge her.
Det her, jeg har ikke Yahoo i min portefølje, men vi kan jo se, at Yahoo ligger fint i den her kanal. Og vi har også kunne følge Yahoo som sådan en aktie, som når den har tippet op her fra momentum, så er den steget. Når den har tippet ned igen, jamen, så har den haft en tendens til at falde, og der har sådan ligesom været en sideværds kanal her. Nu er jeg lidt spændt på Yahoo, fordi markedet, som vi har formodet i min video forleden dag, ville få et rebound, og det har det jo fået. Og så er jeg jo lidt på udkig efter aktier, som så også rebounder. Og det vi kan se, det er, at her har vi fået en bund, og vi er steget. Vi har fået en top, men så er vi ikke faldet. Vi er faktisk bare gået sideværds. Og til dem her, der sidder og lurer lidt på Yahoo, der vil jeg altså overveje kraft i den her linje, sådan omkring de 37, hvis den stiger op over her, så vil jeg sidde og være lidt en mulig køber. Nu skal vi passe på, fordi der har været en del omsætning i de her områder, så der kunne være nogen, der prøvede at presse den her op over, bare for at trigge en masse købsignaler. Jeg ved godt, jeg er lidt konservativ på det her område, men jeg plejer altså godt at ville se et brud op, et fald tilbage til en støttelinje, og så et brud op, eller i hvert fald en antydning, ikke nødvendigvis et brud over den her top, men i hvert fald en antydning af, at nu skal vi til at opad igen, før jeg køber i aktien. Men jeg tog den lige med, fordi der var mange af jer, der har skrevet om den inde på Facebook, og så synes jeg lige, jeg vil nævne den her. DS Norden i dag stiger flot. Der er flere, der har spurgt den. Jeg var inde og sige, at jeg synes, det var en oplagt short-kandidat, sådan her omkring de 278 stykker, og så er den jo ellers bare faldet. Det, vi skal være opmærksom på, nu kan jeg ikke engang lige huske, om det var dem, der kom med regnskab i dag, det er lige ved at tro, det var, men i hvert fald, så skal vi kigge på noget interessant her, fordi der begynder faktisk at lave et muligt vendingsmønster. Hvis vi lige prøver at kigge her, så har vi lavere bunde her, men vi har stigende volumen, og vi har stigende momentumstyrke. Den er ikke overbevisende endnu, men den kunne godt være en, hvis vi skulle have en uge eller to med noget optur nu her, så kunne det godt være en, hvor der var et lille play i den, i hvert fald op imod det 200-dages glidende gennemsnit. Det her er jo altså ikke en købsanbefaling, og som I selv ved, så går jeg ikke selv ind i de her handler, men jeg ved, mange af jer er interesseret i dem, og det her det kunne være en, hvor der i hvert fald er et nogenlunde slip op til, så vi ikke lige møder alle dem, der sidder og kigger på 200-dages glidende gennemsnit, så kunne DS Norden faktisk var en, der godt lige var lidt optur i her. Det vil jeg ikke helt afvise. Så har vi her. Ja, det er en, jeg har i min portefølje. Royal Caribbean Cruises, en nordmand. Nu har jeg lige lagt Bollinger Band ind. Jeg bruger faktisk rigtig tit Bollinger Band i mine analyser. Jeg har ikke brugt det så meget i videoerne, og det er fordi, jeg vil godt lige have lavet en introduktionsvideo til den først, altså en lille undervisningsvideo. Fordi der er så uendelig mange, der bruger Bollinger Bands forkert. Og så ved jeg godt, at det kan lyde en anelse Kold Høen her og sidde og sige, at jeg ved, hvordan man bruger dem rigtigt. Men jeg har rent faktisk taget en del undervisning via John Bollinger, som opfandt Bollinger Bands. Og han omtaler, hvordan at det i hvert fald var tiltænkt til at starte med, at de skulle bruges, og det giver rigtig god mening. Så der kommer nok en lille video omkring Bollinger Band på et tidspunkt. Men Royal Caribbean Cruises gik jeg ind i, nu skal jeg se, om jeg kan huske det præcise niveau. Det var her tilbage på et tidspunkt. Jeg mener faktisk, det var lige her. Omkring 350-51 stykker. Der var brudt op over en tidligere top. Vi havde noget den grønne her volumen, den lange volumen i plus. Momentum viste fin styrke, så faldt den lige lidt tilbage. Men har vandt så jo så fint hævd her igen. Nu er spørgsmålet så, hvad der så sker med Royal Caribbean Cruises. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der er inde i den. Men det, man tit ser, når den har haft lige så nogle dage med en eksplosiv stigning, som den havde her, det er, at det niveau fra bunden af stigningen her, fra omkring de 3,33 og så op til omkring de 60 point her. Det var nogle rigtig lækre dage, de her, når man var aktionær i den. Der plejer den at kunne falde tilbage til sådan cirka halvdelen, det vil sige en 30 point ned. Vi kan lige prøve at tegne linjen ind, sådan nogenlunde her. Prøv lige en gang mere. Sådan nogenlunde her.
det stemmer nogenlunde. Der ligger en top her, som I ved, dem af, der følger min video, så går jeg ikke så nøje op i, at det lige skal ligge på en top. Men der er sådan et område her, som i hvert fald er et støtteområde, og der har vi også det 50-dages EMA liggende her. Laver en fin vendingskandle, og så steget op de seneste dage. Så jeg går faktisk ud fra, at det her er en lille tilbagereaktion, der kommer oven på den her meget kraftige stigning. Og jeg forventer faktisk at se et brud op over den her. Hvis vi får et brud her i morgen eller i overmorgen, så kunne det være, at nogle af jer kunne sidde og kigge lidt på som en mulig kandidat, der godt kunne spurte lidt opad. Går ned og bryder niveauet her, så sælger jeg ud igen, så er den ikke interessant mere. Gensidig forsikring var jeg inde og sige, den kom jeg ind i 100, lige omkring var det 121, 121,5, jeg kan ikke engang huske det helt længere. Det var sådan lige her omkring, jeg gik ind i den, den var ved at lave en vending, og alt så fint ud, og så kom der endnu mere af det her uro, og så er den altså faldet tilbage. Men den er kun faldet tilbage mod det 50-dages glidende gennemsnit, og ligeledes så har vi altså vores tidligere toppe her, bum bum bum, på lang række som perler på en snor. Vi har en tidligere toppe her og tidligere bund her, og vi har en masse omsætning i det her område. Så jeg er ikke så nervøs for den, men skulle den ryge sådan under de her omkring de 116 eller noget stil, så går jeg nok ud af den igen. Men jeg forventer mig faktisk lidt mere af den til upside, og jeg vil umiddelbart skyde på, at den sagtens kunne bryde det her 124 niveau uden problemer. Så jeg er stadigvæk inde i den. Ingen problemer der. Så har jeg lige de amerikanske markeder, men det er jo mere fordi, der har været lidt tvivl om, hvad pokker sker der. Vi havde sådan et par dage, hvor markedet nærmest ikke rigtig vidste, hvor det ville hen af her. Men indtil videre i dag ser det altså ud til, her har vi S&P 500, som stiger fint op i dag. Vi har vores, jeg tog lige de andre amerikanske markeder fra, fordi det er mest det S&P 500, som jeg sidder og holder øje med. Men det stiger i hvert fald fint op, og det kunne godt tegne til, at det også blev en positiv dag i morgen. Så synes jeg lige, at jeg så med et halvt øje, at Genmap var kommet med regnskab nu her, der så flot ud. Jeg har faktisk ikke lige nærstuderet det, har ikke haft tid til det, men det er jo en, som jeg både har talt og skrevet om det seneste stykke tid. Den ligger altså i den her kanal, som I ved fra mine analyser. Så var den ene, så havde jeg tegnet ind, at den lå i sådan en kile, den havde noget støtte modstand, og at jeg godt ville se den bryde det her niveau omkring de 237, før jeg sådan for alvor mente, at der var mere optur i den. Det kunne altså godt ske i morgen, at den bryder det her, hvis analytikerne mener, at det her det er noget regnskab, der er værd, og at det betyder noget. Og så tror jeg så godt, der kunne være noget mere optur i Genmap. Den holder jeg sådan lige vågent øje med. Vestas, som rigtig mange spørger om, har brudt, nu ved jeg godt, der er lige mange streger på den her, men har brudt som umiddelbart det her nedadgående, så tager vi lige at gøre den lidt federe her, er lige brudt op over den her nedadgående trendlinje, det er faktisk positivt. Den har stadigvæk lige et niveau her at slås med. Volumen er ikke voldsomt overbevisende, og vi er også ved at have et momentumindex, der er i top. Og hvis den vil til at vende nedad herfra, hvis vi lige prøver at tegne lidt her, hvis den vil til at vende her i løbet af de næste par dage, så vil vi formentlig også se aktien, den vender nedad. Og her vil det helt afgørende så være, om vi begynder at se en bund her i momentum, og så en højere bund, altså så vi begynder at få højere bunde her, hver gang vi ser en bund i momentum, så vil jeg begynde at tro lidt på Vestas igen. Indtil da, der skal jeg altså ikke nyde noget, så må den ligge hernede og fedt i det her niveau, eller falde herfra. Det vil jeg slet ikke blande mig i. Jeg vil se, at den begynder at lave bunde i momentum et par gange i træk, samtidig med, at den laver højere bunde i prisen, og volumen må godt blive lidt gladere også. Så kunne jeg godt være Vestas fan en gang mere. Det var en, som mange af os har tjent fine, fine penge i det seneste års tid. Godt, FLS var lige på dagsordenen også, og jeg skrev lige om den forleden dag. Den er jo sådan oppe, den er oppe at bryde det her, den her kanal, og den er også oppe over 50 og 200 dages glidende gennemsnit. Den begynder at lave fine, hvis vi lige prøver at kigge på den, så har den jo altså divergens i momentum. Det vil sige, at vi har stigende bunde her,
samtidig med, at vi har faldende bunde her. Og det kunne godt tyde på noget optur i FLS, og som du også var snakket om i Millionærklubben forleden dag, så ligger der en enorm masse short positioner i FLS, som muligvis skal dækkes af. Det vil sige, at der er en masse, der er spekuleret i, at den skal nedad. Så de har været ude at låne nogle aktier og sælge dem ud på markedet, og det betyder altså, at hvis de pludselig kan se, at tendensen begynder at vende i FLSmidth, så skal de ud og have dækket deres short positioner af. Det vil sige, at de skal have købt en forfærdelig masse aktier i en fart til at kunne give tilbage til dem, de har lånt dem af. Det er jo sådan, en short position i store træk fungerer. Og det er altså noget, der godt nogle gange kan sætte speed på sådan en bund her, hvis en aktie har været shortet meget længe. Jeg mener også, vi så det ved Vestas på et tidspunkt, der var en, kan det ikke passe, Vestas var en af de mest shortede aktier overhovedet i Europa. Og da den så endelig begyndte at bryde de her kanaler, så var der altså en masse shorts, som bare skulle dækkes af i en fart, og så vi nogle ordentlige spring, sådan lige i starten. Det kan være ganske skægt at sidde og holde øje med dem, medmindre selvfølgelig man er en af dem, der er med på den. Aktien har altså bevæget sig i lidt for store hug her på det sidste. Det er jo en aktie, der kan tage 3-5% nemt i løbet af en dag op eller ned. Og det er ikke sådan helt til min mavesyre, så jeg holder mig lidt ude af den. Jeg har som sagt været inde i den før, men der var den sådan, bevægede den sig lidt roligere, og jeg tog lige en god optur på den her. Og ville så godt have set en sådan rounding her, før den fortsatte op, men det brød den nedad, og så skyndte jeg mig ud af aktien i en fart, og tog en god gevinst på den. GN Store Nord, en spændende aktie, som jeg holder rigtig skarpt øje med i morgen, den er altså også begyndt at lave stigende momentumbunde, samtidig med, at den bare har været i frit fald her, men nu har den bounced, og hvis vi lige kigger på det, så er der sker noget rigtig spændende. Den bouncer lige præcis på sit 200-dages glidende gennemsnit. Volumen er ikke optimal, det er sådan den, der trækker ned i skemaet, men momentum begynder at se fornuftigt ud, og så laver den altså et ordentligt spring op her i dag, og den har lavet et vendingscandle her forleden dag, så jeg har en mistanke om, at GN Store Nord godt, der kunne godt være lidt kul i den de næste dage, så den vil jeg også lige holde øje med, og hvis markedet generelt er positivt, så prøver jeg at finde de her kandidater, så den kan have en uge eller to. Koloplast var der en, der spurgte mig om i dag, om det ikke var en, der havde trigget et salgssignal, og jo, i min bog har det. Men jeg vil så også sige, at det vil være et stykke tid siden, jeg var inde i aktien. Den gav et glimrende købsignal, så jeg var inde i den. Kan jeg vide, om det ikke var hernede omkring. Det skal nok passe, det var lige i starten af året, der gav den et super købsignal. Og jeg var så faktisk inde i den op til et sted herhen i foråret, og tog en god gevinst på den der. Og så har jeg ikke været inde i den siden. Jeg var lige ved at overveje det her, men havde ikke helt midler nok til det på min danske konto. Og ellers så vil jeg sige, så er den faktisk i min bog ikke været interessant sådan fra omkring her. Både fordi volumen den begyndte sådan for alvor at falde ned under 0, men også fordi vi begynder at kunne se, at den har kunne lave momentum-toppe, som har ligget rigtig højt. I kan se, at vi har en momentum-top her samtidig med en top. Vi har en momentum-top her samtidig med en højere top. Den laver så lidt kedelig candle der. Så har den en momentum-top, som slet ikke når op i det her plus 40 område. Og samtidig giver den en lavere top her, og så begynder den at falde, og kan slet ikke holde fat i noget som helst. Så fra her omkring har jeg overhovedet ikke kunne være interesseret i Koloplast, hverken i at købe den eller noget. Men helt sikkert, hvis jeg havde været i den, så ville jeg nok have vurderet, at et candle som det i dag ville nok have brudt mit stop loss, tænker jeg. Eller hvis jeg havde lagt, og det kunne godt være, hvis jeg havde været i aktien, så kunne det godt være, at jeg havde lagt mit... Ja, det er lidt svært at sige, når det er altid nemt at sidde og sige på bagkant, hvor man ville have lagt sit stop loss. Men jeg ville nok have kigget på den top her, der også støttede hernede, og så ville jeg nok være, jeg ville formentlig være blevet solgt ud i dag, hvis jeg havde været i Koloplast-aktien. Så havde vi lige lidt mere amerikanermarked her, men det viser egentlig bare, at Nasdaq stiger også, og Dow Jones Industrial Average stiger også, så det ser alt sammen fint ud. Vi er i gang med det her rebound, men vi skal også være opmærksom på, hvis vi lige prøver at gøre, så vi har lidt mere plads her, så skal vi være opmærksom på, jeg ved, at nogle af I sidder og laver de her Fibonacci-linjer. Jeg laver dem ikke så meget, men dog gør jeg en gang imellem, fordi der er nogle niveauer, hvor... Jeg synes ikke, jeg kan se, at det er lige præcis på, den vender, men dog så er der nogle niveauer, som jeg sådan kigger efter for at se, hvor stærk er det her rebound, og kan man forestille sig, at vi snart vender ned herfra igen. Og lige nu ligger vi altså på den her meget berømte 38,2% linje, det vil sige, at en sted mellem lige lidt over en tredjedel har vi fået i rebound af den nedtur, vi har haft heroppe fra de 17...
17.150, så er den altså lige røget et stykke ned, og nu er den så reboundet op til de 38.200. Og der vil være mange Fibonacci-fans, der sidder og kigger på, kan jeg vide, om den så skal ned herfra, så vil det bekræfte alle deres teorier. Det kan også være, at vi skal et nøk længere op, det er lidt svært at sige. Generelt, som jeg også sagde i videoen forleden dag, så tror jeg altså, at vi får det her rebound på en uge eller to, og så tror jeg, at der er rigtig mange, der vil begynde at sidde sådan rent psykologisk og sige, nu har jeg fået en stor del af mit tab dækket ind. Det er jo det, der er psykologien i det her, det er, at når vi får det her rebound, eller dead cat bounce, eller hvad man nu vil kalde det, så på et eller andet tidspunkt er der mange, der begynder at sidde og sige, ah, jeg tog godt nok et tab her fra toppen, men nu er meget af det ved at være dækket ind igen. Nu tager jeg min gevinst, eller nu har jeg fået minimeret mit tab, og så ser vi de her dyk ned igen. Så under alle omstændigheder tror jeg godt, jeg kan love et temmelig bumpy efterår her. Der er både mange sådan geopolitiske ting og makroøkonomiske tal, der antyder lidt svaghed. Og så er bullmarkedet også ved at være halvgammelt, ved at være lidt en dinosaur, og den skal måske lige ruskes lidt op, og posen skal rystes ind en lille smule. Jeg ved ikke, om I så det, men tallene, de her CDW-tal, der kommer fra Tyskland, var ikke voldsomt imponerende, og der har sådan været flere ting. Men alt i alt, så hopper vi med på det rebound nu her, ser om vi kan tjene lidt penge, og så må vi se, hvis det fortsætter opad, så bliver vi jo bare i vores positioner. Det var alt for nu. Det kom så egentlig af, at jeg lige vil give en kort intro til, hvorfor jeg var gået ind i Danske Bank, og hvad jeg tænkte omkring den, og lige pludselig havde jeg snakket mig varm, og nu er der gået 21 minutter. Jeg lader jeres ører hvile nu. Ha' en god aften. Jeg håber, det kunne bruges til en smule. God investeringslyst.